Hej. Hej. Patrick vil gerne sige noget. Ja. Det her det er en ny kanal, YouTube-kanal, som vi har startet op. Sammen. Ja, sådan en fælles kanal. I kender sikkert godt Random PLG. Ja, og hvad er det, du hedder? Gamer Pulse. Eller, ja, hvad det hedder. Aisha Senap. Ja. Men vi har virkelig gode. Altså, hvis I har set dansk slik episode 1, som vi har lavet, og der er 140 afspilninger, og det er vi rigtig glade for, og taknemmelige. Ja. Så vi vil gerne sige tak. Og lave flere, selvfølgelig. Ja, vi elsker vores fans. Eller jeg elsker jer! Vi håber, vi måske en eller anden dag ser jer i byen eller sådan noget. Ja, sådan i byen. Og sige hej. Vi kan i det mindste bare sige, at vi er sådan ikke rigtig inde i midten af København, men ikke mere. Luk lige dine øjne. Og kig den anden vej. Bare kig. Hvad? Kig lige væk igen. Hvad? Bare kig. Ja, bare kig. Hvad? Kig lige væk igen. Ej, lad nu være. Hvad er det? Bare kig. Bare kig. Hvad er det? Okay, vi vil i hvert fald bare sige... Vi er meget taknemmelige. Taknemmelige. Ja. Og forresten, har du læst den her bog? Ja, det er filmet. Ja, okay. Jeg har læst den hele abe. Okay. Luk lige dine øjne. Hvad? Nej, jeg vil ikke spise telefonen. Nå, vi vil bare gerne sige hej hej. Kig lige væk. Ej, lad mig være. Hvad er det? Hej hej. Hvad er det? Nå, hej hej.